Det er Katja fra Frisør Norddesign. Jeg vil gerne starte med at give dig et tip til, hvordan du kan ordne dine krøller i dag. Det handler om, at når man er i bad, så skal man sørge for at ræse sit hår ind i badet, når man har conditioner i håret. Det er meget, meget vigtigt, at krøller får fugt. De skal plejes med kærlighed. Så derfor så ræg håret ind i badet. Det er det første tip. Det næste er, når du kommer ud af badet, så skal du sørge for at kæle om dit hår, når du tørrer det. Du skal ikke kramme det, du skal ikke ule, altså virkelig kramme det, så du får vandet ud af. Og så skal du komme en masse produkter i. Håret er tørt og vil gerne have fugt. Krøller er som oftest tørre, så derfor så kan de godt bruge masser af skum, de kan bruge olier, de kan bruge masser af glans. Kom produkterne i og start med at fyndtørre dit hår. Brug en softstyler, en fyndtør, og der sætter du den på, og så holder du den stille i dit hår. Lad være med at flytte den rundt hele tiden. Nu mere man flytter, og nu mere luft der er på, nu mere krus. Så hold den stille og have virkelig tålmodighed. Når du har fyndtørret dit hår, og har brugt lidt god tid på det, så sørg du for at komme lidt godt med produkter i igen. Ellers så lader du det lufttørre. Du kan komme masser af produkter i stadigvæk. Det skal ikke være så hårdt bliver stift, men det kan godt blive stift til at starte med. Det er vigtigt, at du lader det tørre helt først, og så krammer du krøllen, når det er blevet tørt. Nu mere du krammer, når håret er tør i krøltegningen, nu mere kan du få lov til at arbejde med, hvor krøllen bliver, uden at det kruser. Så mit tip til dig er at bruge masser af produkter, brug så lidt luft som muligt på fyndtørren, lad være med at ræge håret. Ellers vil jeg bare sige, at du skal få det bedste ud af dit hår. Arbejde med dine krøller i stedet for at modarbejde dem, og nyd, at det kan faktisk godt lade sig gøre på pæne krøller. Ha' en god dag med dine krøller.